I denne udgave af Fit Talk handler det om at måle stress, når jeg har læge Anne-Lene Schwarz i studiet, som ved en hel masse om stress. Og Anne-Lene Schwarz, hvorfor skal vi tage stress alvorligt? Det skal vi, fordi det er en meget alvorlig tilstand, som kan have rigtig mange konsekvenser for den enkelte, hvis det ikke behandles rigtigt. Så se med i Fit Talk, når det handler om stress, måling af stress og selvfølgelig også om behandling af stress.